2025 kan alle virksomheder få affaldstilsyn, også restauranter og caféer. Her er 3 gode råd til at få tjek på sorteringen i køkkenet. Råd nummer 1. Sæt spande til affaldet, der hvor det opstår. Det kan være en spand til madaffald tæt på skærebrættet, en spand til glas til tomme flasker tæt på opvasken, eller en spand til plast, der hvor I pakker varer ud. Husk at sætte piktogrammer på. Råd nummer 2. Vælg de rette størrelser på spandene, og kom klare poser i dem. Brug spande, der ikke fylder mere, end I har affald til. I kan for eksempel have en stor spand til madaffald, og mindre spande til plast, glas og metal. Skal I have poser i spandene, så brug klare poser, for i løbet af 2025 bliver det et krav at bruge klare poser til det erhvervsaffald, der går til forbrænding. Råd nummer 3. Sæt spanden til restaffald længst væk. På den måde gør I det besværligt at smide noget i den. Restaffald kan ikke genanvendes, og derfor skal der hverken glas, pap, plast, metal eller lignende i spanden. Fra 2025 kan alle virksomheder få affaldstilsyn, også restauranter og caféer. Så sorter ikke kun jeres madaffald, men også plast, pap og andre typer affald.